så vidt du var feminin. Jo, men jeg skal jo bare gøre det her fest. Du siger, jeg får kina. Ja, den hørte jeg i 2003, 2004 og nu også i 2006. Jeg er så fucked, det var fucking latterligt. Alt det fucking kinderi kunne jeg kun se det platte i. Jo, men du kunne til at grine. Så fucked det, Kim Jensen, han kommer fra Kina. Jo, jeg skal bare gøre det her nice. Og ja, jeg er fra Asien. Surprise, surprise. Du er så fucking pissegrim. Jo, det skulle man ikke ud med. Det kan jeg så ikke.